Nej, lige øjeblik. Den er ikke færdig nu. Den er bare, når du får set. Når du ser dig, så stikker den. Det er rigtigt. Altså, det er ikke fordi det er dig, men det ser noget rigtigt. Jeg genkender ikke. Det er mig. Så ser du den fra. Det kan spørge. Jeg så